Thomas, han er så fantastisk. Vi har kun datet et par måneder, men det føles bare så rigtigt. Jeg kommer tit hjem, mens Thomas står og laver mad i køkkenet. Så ser vi gamle film. Så falder jeg i søvn på sofaen. Så bærer han mig i seng. Men det er ved at være et stykke tid siden sidst. Han læser jura ude på universitetet. Jeg synes, han gør det ret meget. Han siger ofte sådan: skat, jeg bliver den bedste advokat. Det er bare svært, fordi at han er meget derude, og så skal man være alene. Det kan jeg ikke så godt lide. Så det er derfor, du gør, hvad du gør? Ja. Det får mig til at tænke på noget andet. Hvad sker der så? Thomas kommer hjem. Ser dig. Hey. Stine, du sidder ikke og maler på dig selv igen, gør du? Prøv at vi har snakket om det her før. Giv mig pensel. Jo, kom, giv mig den. Er det virkelig det, du tror, der skete? Thomas slog op med dig for flere måneder siden. Hans kæreste har fortalt det hele. Thomas og hans nye kæreste kom hjem til en opbrudt dør, og dig siddende på gulvet med en kniv i hånd. Du var ikke i gang med at male. Du sad og skar i dig selv. Du har ikke været sammen med Thomas i flere måneder. Han slog op med dig, fordi du ikke ville tage din medicin. Stop det nu! Christina, stop! Klokken er 22:54, og du er anholdt.